dele landsby over og tage dem ud i massegrav og hælde dem derned. Hvad fanden får folk til det? Ja, hvad får folk til at gøre det lige pludselig? Det kunne jeg simpelthen ikke forstå. Og det var den ene ting, at den anden ting var, at når de der stakkels mennesker så flygtede, jeg kunne huske specielt nogle kvinder, som kom fra Jugoslavien, som absolut, de mistede alt. Deres landsby, deres venner, deres børn, deres mand og alting var blevet slået ihjel. De kommer der helt alene med deres lille kuffert op til Vesteuropa. Endelig skal de have fred, bare lidt. Så kommer de ind i et eller andet asylcenter, så skal de der folk opleve, at udenfor der står der nynazistiske skinheads og kaster molotov-cocktail ind i deres opgang, og de skal evakueres ud af vinduer og brændende lejligheder og sådan noget. Så tænker jeg, kæft, hvad er det for en råhed? Det er mine børn, eller det er i hvert fald min kulturs børn, der gør det her. Og det rystede mig. Den der bestialskhed rystede mig. Jeg gik så i gang med at undersøge, hvad fanden var det egentlig, der gjorde? Hvad siger tyskerne om deres egen forbrydelse i sin tid med at slå 6 millioner jøder ihjel? Og når man spørger tyskerne, så siger de ved ikke, hvad der skete. Lige pludselig en dag, så gjorde de det. Og når man spørger jugoslaverne, så siger de også, de ved ikke, hvad der skete. Lige pludselig en dag, så stod de med øksen i hånden og slog deres venner ihjel. De kan ikke forstå, hvorfor. Men det var bare noget, der skete. Og det var det, der rystede mig. Det var det, der gjorde, at jeg tænkte, hvis det kan ske for dem, så kan det også ske for mig og min kultur. Der er ingen, princippet er der ingen forskel for mig og dem overhovedet, det synes jeg ikke. Og det gjorde, at jeg lavede min indre svinehund. Og det var sådan set den første af de der store happenings, jeg lavede, og arbejdede med. Det, jeg ville frem til, det var at videregive min opfattelse af det. Ikke fordi, der er ikke sådan noget, for mig var der ikke noget politisk budskab i det. For mig var der mere en angst i det, om at sige, hold kæft, hvis vi bliver sådan her alle sammen. Vil vi det? Vil vi vælge? Ja, gør folk opmærksom på, at vi har nogle valg. Vil vi blive ham her? Vil vi blive svin? Vil vi blive svin alle sammen for at bevare vores rigdom? Hvad er det, vi vil? Vi har nogle valg, men vi skal tage dem før det er for sent. Vi skal tage dem, før vi lige pludselig har bævet ham. Fordi når vi en dag er blevet svin, så kan vi ikke se det mere. Det er det, der er problemet. Det siger dem, der har været igennem det. Og det var den diskussion, jeg ville bringe igennem, og det symbol, jeg vil lave og sige, det er den vej, Europa bevæger sig på nu her. Denne gang er det været i forhold til jøder og jugoslaver, det er i forhold til indvandrere generelt, det er i forhold til de folk, der vil op til Europa for at have del i vores rigdom, kan man sige. Europa har jo den fordel, at der er både fred, og vi har mad nok. Hvis vi skal springe lidt frem til nyere tid, så har du de sidste 2-3 år her været i gang med Skamstøtten. Kan du fortælle lidt om det? Ja. Skamstøtten definerede jeg for mange år siden, lige umiddelbart efter jeg havde lavet Svinehunden, hvor jeg så besluttede mig at stille en skulptur op i Mexico, og der definerede jeg Skamstøtten dengang, og besluttede mig, at jeg ville lave den og bygge. Men det var i 93, så siden har jeg sådan set arbejdet på den. Jeg arbejdede på næsten 5 år, inden det blev til noget. 7 tons ler og 50 menneskekroppe, der sådan er lavet op i en obliptisk form. Det, der er meningen med Skamstøtten, er, at den skal sættes rundt omkring, som jeg laver 20 af dem, eller 10. Jeg laver i hvert fald, jeg vil gerne sætte en op hver år, det er min plan. Et eller andet sted i verden, hvor der er sket en forbrydelse mod menneskeheden. Det, der er min idé, det er at sætte forskellige pæle rundt omkring på kloden og sige, her skete der en væsentlig ting. Og her skete der en væsentlig ting. Og så på et tidspunkt have nogle pæle rundt omkring i form af skamstøtter. Altså den der scenografi, som jeg snakker om. I virkeligheden er det Svinehunden om igen, det er bare globalt det her. Og så handler det om noget andet. Det handler om menneskerettigheder, det handler om forrådelse og den slags ting. Ikke? Men siger, det her det er en væsentlig diskussion at tage op. Derfor er det vigtigt at huske den her begivenhed. Og ved at kæde de her begivenheder sammen, så får jeg dem til at hænge sammen med deres egen logik og min logik, for det er mig, der bestemmer, hvor de skal stå henne. Ikke? Og den første stillede jeg så op i Hongkong i samarbejde med demokratibevægelsen lige før overgangen til Kina. Jeg ville gerne stille skulptur op i Kina, men det kunne ikke lade sig gøre, men ved at sætte skulpturen i Hongkong og så lade Kina overtage Hongkong, så havde jeg sådan set fået den ind jo. Og det var det, der var min snedige plan, og demokratibevægelsens snedige plan. Så vi stillede den op der midt under en kæmpe demonstration med 50.000 kinesere, der var rundt om den der skulptur. Så det var noget af en fanisering, det må man sige.
Rune, du er jo elev herude på Galsøs Værsted i By. Kan du fortælle lidt om, hvordan det er at være elev herude under den frie ungdomsuddannelse? Jo, men det er da meget spændende. Man får lært en masse teknikker og måder, man kan støbe ting på. Forarbejde, lære en masse maskiner og værktøjer at kende. Lære nogle små tricks til at lave skulpturer og smykker og den slags. Hvornår du starter herude, og hvor lang tid skal du være? Jeg startede i august, skal jeg være til gang årsskiftet. Hvad laver du så? Laver du smykker, og du er med på Skamstøtten, og du laver også nogle af dine egne projekter? Jamen, jeg laver sådan lidt af hvert. Jeg bliver sat til alt her, for at prøve det hele af. Prøvet at lave smykker nu, og arbejder så på Skamstøtten, og så har noget kørende ved siden af. Nogle ting, jeg skal prøve at lave i kobber. Noget, jeg skal have støbt i bronze også. Ja. Hvad er det, der har gjort, at du har valgt at komme herud? Jeg har valgt det her, fordi jeg mener, det er nogle ting, jeg kan bruge senere. Det er nogle ting, jeg godt kan lide at beskæftige mig med. Jeg har en eller anden plan om engang at blive kunstner eller et eller andet. Hvor lang tid har du arbejdet med at lave kunst? Har du malet og lavet smykker og skulpturer før, eller er det noget nyt? Jeg har altid tegnet og malet meget. Været på skole for grafisk design også et halvt års tid. Under den frie ungdomsuddannelse også, hvor jeg har malet. Hvad er det for nogle materialer, du typisk arbejder med derude? Jamen altså, der arbejdes mest i metaller, altså bronze og kobber og sølv. Så der er så lige Skamstøtten, vi arbejder på for tiden, som bliver lavet i fiberbeton. Men altså, primært så er det metaller. Nej, men det vi laver nu, det er egentlig et eksperiment. Før i tiden har er Skamstøtten blevet støbt i et stykke i en form. Og den her gang har vi så prøvet at skille formen ned og sprøjte fiberbeton ud over de enkelte dele og sætte det sammen bagefter. Så hvis det så lykkes, så er det en meget hurtigere måde at lave skamstøtter på. Man kan lave en skamstøtte i løbet af en uges tid. Hvor det så før i tiden har taget en masse arbejdskraft og en masse tid at lave en skamstøtte. Hvad er grunden til, at du har valgt at komme herud? Hvad har du lavet før? Jeg kan godt lide at male og tegne og bruge mine hænder til forskellige ting. Figurer, skulpturer. Så er det et oplagt sted at komme hen, fordi der foregår enormt mange ting. Og det er jo ikke bare det der med at lave en skulptur, det er også at komme ud og sætte den op og snakke med alle de der folk, som bliver involveret i det. Sådan man lærer at forholde sig til omverdenen. Som for eksempel, hvis jeg gerne vil ud og udstille nogle malerier, så lærer jeg, hvordan jeg skal gøre det, simpelthen. Ja, altså... Jeg har altid tegnet og har altid lavet alle de der, hvad skal vi sige, alternative ting. Så det er for at komme lidt videre. Ja. Kan du forklare lidt om, hvordan den sædvanlige hverdag ser ud herude på værkstedet? Jamen men det er jo meget forskelligt. Altså vi laver en masse ting. Så det er næsten aldrig 2 dage, der er ens. Men altså, vi starter om morgenen med at sidde og brief lidt og finde ud af, hvad vi skal lave i løbet af dagen. Og så går vi ud til de forskellige ting. Der er næsten altid 3 eller 4 projekter i gang på en gang. Så folk de bliver sat til de forskellige ting. Og så er vi i middagspause og spiser og snakker lidt videre om, hvordan det kører. Og hvis der er sådan noget stort, der skal laves, så samarbejder vi om det. Og, altså, det er sådan meget stille og rolig stress.
og nu har vi så fået lov til at sige farvel i dag, fordi Dorte hun blev træt, så hun har lyst til at gå hjem og sove. Men vi har kun én ting at sige, og det er, husk at se UTV resten af ugen. Godnat. Hej.